Danmarks indsamling 2013 er skudt i gang. Og der har man inden fra Danmarks Radio i år valgt at gøre det på en anden måde, nemlig at dele landet op i 4 dele. Og der er det jo blevet sådan, at Roskilde skal danne rammen for den østlige del af Danmark. Og i den forbindelse har man ligesom fået kontakt med Roskilde Festivalen, og der er vi glade for, at du, Christina Bilde, vil komme og fortælle os om, hvad der er jeres opgave i dette. Så velkommen til dig. Tak. Hvordan er Roskilde kommet i spil i den her forbindelse med Danmarks indsamling? Jamen det hænger jo sammen med det, du fortæller, at Danmarks Radio og organisationerne bag Danmarks indsamling i virkeligheden havde behov for at nytænke konceptet omkring indsamling. Det har jo i mange år foregået med et tv-show, et sted, som ligesom samlede hele indsamlingen. Det vil de gerne lave om, de vil gerne ud og lave nyt, og derfor så kom man på ideen med at sige, at vi skal have det 4 steder i Danmark, og de 4 steder skal konkurrere med hinanden for ligesom at få skabt noget mere energi i det, stadigvæk om det fælles mål. Og så skulle de have nogen til at repræsentere Østdanmark, og så henvendte de sig faktisk til os, fordi de ved, at vi er gode til at afvikle store kulturevents, og spurgte, om det var noget, vi kunne være interesseret i at være med til. Og så talte vi jo så med Roskilde Kommune, det er jo en stor ting, man sætter i gang, og sagde, ja tak, det vil vi gerne være med i. Hvordan er den planlægning så foregået? Jamen, den er jo startet med i virkeligheden at få præsenteret ideen om, at man kæmper mod hinanden. Og så har det været meget centralt for os fra start i virkeligheden at sige, hvad er det, der er særligt ved Roskilde? Hvad er det, vi kan, som adskiller os fra andre? Og der var vi meget hurtigt enige med kommunen om, at det her det skal foregå et sted, som er unikt. Noget af det, som Roskilde Festival kan, det er at skabe unikke rammer om events. Så vi kiggede os omkring i Roskilde og tænkte, hvad har vi, som også signalerer Roskilde, fordi det er jo også vigtigt. Det her er jo også en måde at fortælle om Roskilde by på, at sige, vi kan noget særligt, vi er noget særligt. Og så går der ikke lang tid før, så falder blikket jo på Domkirken. Og jeg må indrømme, det var sådan lidt, tør vi spørge? Det er landets domkirke, konger og dronninger ligger begravet, og vil de være med på det? Men det har de jo altså sagt ja til, og det bliver fantastisk. Vi kommer til at adskille os rigtig meget fra de andre steder. Det glæder vi os over. Hvordan havde I det, da I sådan ligesom fik født den idé, at I skulle op og prøve at forelægge det? Vi har en ret god relation til menighedsrådet, men man ansøger jo om at komme op og forelægge idéen, og det er rigtig vigtigt at have en god forberedelse i forhold til det, at fortælle, hvorfor det lige skal være domkirken. Og det tror jeg også, Domkirken vil sige, når det nu er, at de går ikke med på den slags bare sådan. Det er en kirke, der er et forbillede for andre kirker. Det, de siger ja til, er også noget, andre kirker vil se til og måske følge efter. Så for os var det jo vigtigt at have argumenterne på plads i forhold til, hvad er det, vi kan med Roskilde Domkirke, og hvad er Danmarks indsamling for noget? Er det noget, som, og det synes vi jo så naturligt, at en kirke kan bakke op om. Det er jo medmenneskelighed, det handler om. Så har I fået den her aftale. Hvordan samarbejder I så omkring det her? Ja, vi samarbejder, vi har faktisk 2 projekter, to projektansatte hos os, der arbejder med det her. Og det fungerer jo på den måde, at vi får alle mulige vilde idéer. Og de skal kastes op, og de skal vende, så man skal finde ud af, kan det lade sig gøre, eller kan det ikke lade sig gøre. Og så skal det jo forelægges for Domkirken. Som jeg har forstået det, så har vi talt meget med dem om nogle rammer til at starte med. Og så er det jo lidt i virkeligheden med at sammen udfordre de rammer i respekt for det, som kirken kan og skal være, og så med det, som vi gerne vil. Og jeg vil bare sige, at vi har altså et virkelig godt samarbejde. De har været meget åbne for at lave sjove ting. Altså, det første menighedsrådsmøde med dem var jo, altså, den blev grebet med det samme, og menighedsrådsmedlemmer var med til at komme med gode idéer. Jamen, så skal vi da have lys på spirene, og så skal vi have, altså, så det har været rigtig fantastisk. Så har I så skulle lave et program, og der kan I jo se, at der er jo et virkelig flot program i Domkirken. Vil du prøve at nævne noget af det? Kan du det vil jeg gerne. sløret? Det kan jeg sagtens, og det er også et sjovt program at lave, fordi det er jo 4 timers hele aftens underholdning i virkeligheden. Og det bliver jo ikke sendt fra Danmarks Radio live hele tiden. De sender jo fra de 4 forskellige steder. Så det er faktisk lidt en udfordring, og det er også det, der har været udfordring for Danmarks indsamling tidligere.
både at gøre det spændende for de mennesker, der er i Domkirken, og spændende for de mennesker, der ser det på skærmen. Det kræver, at man tænker sin programlægning rigtig godt igennem. Og det, som vi har selvfølgelig, det er Roskilde Festival, vi kan noget med at skaffe unikke musikoplevelser. Så det gør vi. Og de er ikke offentliggjort det endnu, men der kommer noget dancehall, hip-hop medley med nogle af de største danske stjerner. Der kommer også et stort internationalt navn, som vi er lige ved at lægge sidste hånd på. Og så har vi jo Domkirkekoret. De har altså nogle af, det er der måske ikke så mange i Roskilde, der egentlig ved, tænker jeg, men både deres drenge- og pigekor i Domkirken er nogle af Danmarks bedste, og de skal synge. Vi får akrobatik. Nogle af de bedste akrobater. Jeg har selv set dem til et andet arrangement. To unge mennesker, en dreng og en pige, som laver et meget anderledes og vildt akrobatisk nummer, bare ved at være sig selv. Så har vi jo selvfølgelig også valgt at sige, at vi skal også have noget, som handler om Roskilde. Der kommer nogle mennesker med tilknytning til byen. Jytte Appelstrøm kommer, Ture Lindhardt kommer. Vikke Rasmussen, som lige har været aktuel med Danmarks Radios julekalender, har også en tilknytning til Roskilde og omegn. Så der er jo også noget med at have en talkshow-del, som er underholdende at høre på, hvor de fortæller sikkert både om deres relation til Roskilde, men jo også om de spændende ting, de går og laver. Fordi hvis man kun taler om Roskilde, så bliver det ikke interessant for dem, der sidder der. Så det handler om at skabe et indhold, som hænger sammen hele vejen igennem. Og så må vi også bare sige, uden mad og drikke, så duer udsendelsen jo ikke. Lige netop. Så vi får Meyers madhus til at komme og lave mad. Og det er jo sådan, når Danmarks Indsamling bliver sendt, så er der faktisk en pause, hvor der kommer X-Factor. Og sådan er det. Sådan er vilkårene for det. Og det værste, der kan ske, det er jo, hvis man som publikum i Domkirken går og keder sig i den periode. Ja. Så der har vi altså sørget for, at der kommer noget af Danmarks bedste mad i virkeligheden. Ja. Og så får man bespisning der. Hvordan skal det afvikles? Det har jeg spekuleret meget over, for det at lave mad og så kirken, hvordan hænger det sammen? Jamen det hænger jo sammen på den måde, at man ikke nødvendigvis går og spiser det inde i kirken. At der må man jo også sige, at Meyer er jo faktisk også repræsenteret ude på Roskilde Festival, så de ved godt, hvordan de laver mad i lidt specielle omgivelser. Så det bliver noget med, at de kommer med maden og muligvis gør den færdig i nærheden, og så har man pausen til at kunne gå ud og spise og få lidt at drikke. Fordi der er jo også det ved det, altså der er det show i Domkirken, hvor de mennesker, der køber en billet, får det hele. Hvor meget tror du, der er mulighed for, at seerne får af det, der kommer fra Domkirken? Ret meget, faktisk. De sender 4 gange fra Domkirken, og 2 af gangene bliver forholdsvis lange slots, og det bliver med musikken. Og det er faktisk en rigtig god ting, at det er der, hvor musikken er, fordi det er noget af det, som virker godt på skærmen også. Og så har vi et rigtig godt samarbejde med Danmarks Radio, hvor vi har, og det har alle jo budt ind med, hvad har vi på programmet, hvordan passer det ind i alle de forskellige ting. Og så er det Peter Mygind og Ulla Essendrop, som mange måske kender fra Danmarks Radios OL-reportager, som er værter for aftenen. Og de har jo altså den meget store opgave at få hele showet til at glide, både for dem, der er i Domkirken, men jo også når det så kører live direkte. Men det lyder jo rigtig spændende, fordi seerne er jo også interesseret i at følge lidt med i. Ja. Nu er der jo så alle de der tiltag, altså i forbindelse med den her indsamling siger du også, at der skal være ligesom en konkurrence, og der er så givet nogle tips og forslag til ting, man kunne gøre ude. Ja. Vil du sige lidt om det? Ja, altså det var en af de ting, vi gjorde faktisk tidligt. Det var at gå ud og tage fat i Erhvervsforum i Roskilde og tage fat i foreninger og skoler rundt omkring, og så tale om, hvad kunne der være gode idéer i forhold til at engagere sig. Så havde vi simpelthen sådan en temaaften, hvor de erfarne mennesker fra Danmarks Indsamling kom. Og der er noget i, som både er, gør det, som I gør i forvejen. Har I et løb, hvor der er mange deltagere, så gør det til et løb for Afrika. Og så læg lige lidt oven på deltagergebyret den dag, og så løber vi for Afrika. Det var et af de råd, de kom med. Og så skabe noget, som er kreativt og anderledes og engagere. Og der er nemlig både løb for Afrika, og der er teater for spædbørn for Afrika, og så er der et ret fint initiativ med frivillige, der søger grydelapper og genbrugsmaterialer, og det gør de faktisk i samarbejde med Inspiration.
som i hele Østdanmark sælger de grydelapper, som bliver syet, og så går støtten til Danmarks Indsamling. Ja. Så det er jo på alle mulige niveauer, man kan engagere sig, og det er rigtig vigtigt, at det kan foldes ud på den måde. Er der andre ting i forbindelse med netop de der mange forskellige tiltag? Hvordan tror du, der bliver mulighed for, at man kan ligesom få lov at præsentere sig som dem, der har gjort noget deroppe i kirken? Altså det er jo sådan, at vi forsøger jo at få nogle af de indsamlingsinitiativer, som er med i kirken. Det er jo også noget af det, som er en vigtig del af udsendelsen. Og især nogle af dem, som sådan har lidt sjove fortællinger, kan jo komme op og fortælle om deres indsamlinger. Der sidder vores projektkoordinator jo og har kontakten og ved alle indsamlingsinitiativer. Og der har vi så valgt faktisk at se meget på, hvordan spiller de overens med hele showet. Og der er det klart, at hvis man sådan har taget noget, som er lidt ekstraordinært, lidt anderledes initiativ, og har lyst til at fortælle om det, fordi det er jo heller ikke alle, der har lyst til at gå sådan live på tv, men så er det også nogle af dem, vi kan invitere med ind. Og der vil være også nogle, som har mulighed for at overrække de penge, de har indsamlet. Helt hvem det bliver, og hvordan det kommer til at ske, det er jo faktisk svært at sige, før vi kommer tættere på i virkeligheden. Ja. Fordi der må man jo også sige, at initiativerne er jo, nogle af dem er gået i gang før jul, men ellers er det faktisk først her fra januar, at de rigtig er skudt i søen. Ja. Hvordan vil det være med, at folk kan komme op og aflevere deres, skal vi sige, beløb? Er der sådan et sted deroppe i Domkirken? Ja, man kan komme op uden for Domkirken i Våbenhuset og aflevere sine beløb. Og det kan alle gøre. Og det vil der jo også være reportager fra. Peter Mygind og Ulla Essendrop vil også være derude og tale med de mennesker, der kommer. Så når man er samlet ind, og det kan jo være børnehaven eller skolen eller vennerne hjemme på vejen, så kan man komme op og aflevere sin indsamling deroppe. Og det er jo også en sjov måde at gøre det på, så det bliver samlet. Man kan se, hvor meget det er. Er det borgere fra Roskilde, der så sidder og tager imod alt? Ja, det er frivillige. Ja. Vi har engageret rigtig mange frivillige. Det er noget af det, vi har lagt vægt på hos os, at sige noget af det, som kendetegner Roskilde Festival. Ja. Det er jo de frivillige, det store frivillige engagement. Men af samme grund er det faktisk også noget, som kendetegner Roskilde Festival. Roskilde Kommune. Altså, der er et meget stort socialt og frivilligt engagement i Roskilde, og derfor sagde vi, da vi tænkte, hvordan laver vi den her indsamling, så den stemmer overens med Roskilde, så skal den baseres på frivillighed, fordi det er det, som er noget af det allermest særlige ved Roskilde. Så det er frivillige, der sidder deroppe. Og så er der også nogle kendte mennesker midt imellem, som tager imod. Ligesom der også er et callcenter, som man kender det fra Danmarks Indsamling, hvor der er forskellige, både kendte lokalt og sådan nationalt kendte, der sidder og tager telefonerne. Ja, for jeg havde nemlig tænkt at spørge om det der, hvordan jeres medvirken var, men det har du jo sagt, netop det der med de frivillige, som er. Altså, vi har rigtig meget produktion tilrettelagt også af frivillige, fordi noget andet, og det er det, som man... det er forkert at sige, at man ikke skal lægge mærke til det, fordi vi vil jo gerne gøre det spektakulært. Men der er jo også en masse ting omkring lyd og alt muligt andet, som vi har stor erfaring i. Udnytte et rum, så det bliver spændende at se på. Og det er jo blandt andet også frivillige, der arbejder med det hos os. Det vil altså sige, at I er virkelig med i hele planlægningen? Ja, men det har vi været. Og fuldstændig. Ja. Hvor skal scenen være? Hvor skal alt det der foregå op i Domkirken? Ja, det er jeg faktisk selv lidt spændt på, nu du spørger, fordi den har jeg ikke fuldstændig styr på endnu. Men oppe i, ved alteret, og så kommer callcenteret til at sidde højere op. Ja. Men det er også lidt specielt, at callcenteret faktisk kommer til at kunne sidde og faktisk følge med i, hvad der sker, og man vil kunne se dem undervejs også. Ja. Men selve akrobatikken kan jo foregå over det hele, dybest set. Ja. Og parkour er jo en kunstform, kan man vel godt kalde det, som foregår op og ned ad vægge. Så hvem det kan komme med? Det hele. Alle. Ja. Danmarks Indsamling er for alle. Programmet er tilrettelagt for alle. Man skal selvfølgelig købe en billet, kan man sige. Ikke? Den koster mellem 595 og 895 kroner. Og det er så inklusiv maden for mig. Ja. Og dem kan man købe på billetlugen. Ja. Og det går rigtig fint med billetsalg, vil jeg så egentlig sige. Gået rigtig godt i gang fra januar, men det er jo for alle, som har lyst til at være med og skabe det bedste indsamlingsshow i virkeligheden. Ja, fordi det er jo selvfølgelig også det, du vil sige. Hvordan vil du, opfordre folk til at deltage? Jamen, i virkeligheden så vil jeg sige, at man skal være med
På mange måder jo, og jeg vil sige, en af de rigtig gode måder at være med på, det er jo at skabe en indsamling selv. Altså, det er den del, der ligger før. Men så vil jeg sige, at hvis man kommer med og være med i selve domkirkeshowet, fordi man kommer ikke til at se domkirken på den her måde. Det er en fuldstændig anderledes måde at skabe en event i domkirken på. Og vi tror måske ikke siden, men det kan man jo aldrig vide. Men i hvert fald første gang, og med et meget alsidigt program, der er virkelig noget for alle. Og så synes jeg, at man skal se sådan på det, at man får en fantastisk kulturoplevelse med rigtig mange forskellige kulturelle inputs. Sikkert også noget, man aldrig nogensinde havde drømt om, man ville synes var spændende at se på. Der kan man trække tråden til Roskilde Festival igen. Og så med noget, der vil være sindssygt spændende. Men man får jo også muligheden for sammen med familie, venner, naboer, andre borgere i Roskilde at bakke op om et virkelig fint formål. Og være med til at gøre en forskel. Ja. Og det synes jeg også er en vigtig ting på vægtskålen, når man skal beslutte sig for, blandt alle de ting, man kan beslutte sig for, at det er Danmarks indsamling, man skal bruge sin fredag aften på. Ja. Og det er jo til fordel for Afrika. Ja. Hvad tror du, det kommer til at betyde for Roskilde? Altså, jeg håber, det kommer til at betyde rigtig meget for Roskilde. Det vil jo være fantastisk, hvis vi vinder konkurrencen. Men jeg tror, at det kan være med til at skabe en fællesskabsfølelse i Roskilde, som er der i forvejen, men styrke den endnu mere. Både omkring en stolthed, at det her kan lade sig gøre i Roskilde, at det er Roskilde Domkirke, som vi kan gøre det her med, som kan danne rammen om det. Og hvis man så har været med til at skabe indsamlingsinitiativer, det ved man også bare, det er jo nogle gange venskaber, der grundlægges på lang sigt. Det skaber en samhørighed at være med til at gøre en forskel. Og det tror jeg faktisk kan være med til at løfte Roskilde. Og en bevidsthed om Roskilde ved alle dem, der sidder ved skærmene, som en by, som ikke er som alle andre. Som er et kreativt og musisk centrum. Og det synes jeg, vi har fundet en rigtig god blanding af at sige, vi har en fantastisk ramme. Den er fantastisk i forvejen. Vi gør den til noget helt unikt den her aften. Det er Roskilde, det sker. Vi har nogle fantastiske kunstnere, som er med i dag. Nogle af dem har direkte relation til Roskilde. Vi har et musisk liv, domkirkekorene, som er med også. Og vi er parat til at gå nye veje med det, vi har. Og det ville da være fantastisk, hvis det her show kan være med til at manifestere, at det Roskilde er. En ting mere at sætte Roskilde på landkortet med, nemlig Danmarks indsamling 2013. Ja. Jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville komme, og rigtig held og lykke med det. Tak. Nu er I så i gang med planlægningen. Ja, I er selvfølgelig langt fremme. Har man fra Domkirkens side så hele tiden været med i planlægningen? Ja, det kan jeg sige dig. Vi er en lille arbejdsgruppe, som består af vores administrationschef, af Per Vipskov, der er præst, og af mig, som repræsenterer menighedsrådet i den sammenhæng. Og vi har været med hele vejen igennem, og vi holder jævnligt møder med Roskilde Festival, og vi har vores synspunkter, og der er vores præster er med hele vejen igennem, repræsenteret ved Per Vipskov, men domprovsten vil også deltage i selve showet den der aften. Ja. Så der er, biskoppen har været hørt om det, inden vi overhovedet gik i gang. Så alt, man kan sige, altså vi er helt på plads i forhold til, skal vi kalde det kirkelige system. Der er ikke nogen diskrepans, der er ingen, der synes andet, at det her er en rigtig fin måde, hvor vi kan bruge vores kirke på at være en del af det samfund, vi er i 2013. Ja. Med hensyn til disse forskellige arrangementer, har I da haft nogle betænkeligheder ved noget af det? For det er jo musik og så videre. Stort arrangement. Altså, vi har forskellige diskussioner om, hvad kommer med, men det er jo sådan, at det endelige program kommer jo også, den aften kommer jo også til at omhandle uddrag af Händels Messias med domorganisten og domkoret og vores egne kor og nogle musikere fra Sjællands Symfoniorkester, som blev spillet lige inden jul, blev opført lige inden jul i Domkirken. Der vil også være en salme. Per Vipskov medvirker i forskellige sammenhænge undervejs. Altså, der er meget af kirkens, skal vi sige, mere traditionelle liv i hele det der show, som det bliver kaldt. Ja. Ikke? Med hensyn til selve scenen, hvor skal det foregå? Ja, det kommer til at foregå lige neden for kortrappen, hvor hver gang der er store koncerter, så er det jo altid dernede, der bliver lavet et podium, og det vil det også være her. Men så var der sket ting rundt omkring i kirken. Ja. Men vi er jo, det skal man huske,
i kirken sker der jo tit ting, for eksempel når vi har det store konfirmandtræf fra 3-4.000 konfirmander fra hele stiftet, det vil sige den sydlige, hele Roskilde stift, som jo går helt ned til Møn, Sydsjælland Møn. Der er jo store højtalere, bragende høj musik, man vil kalde larmende rockmusik i kirken, for at lave et træf for de konfirmander, hvor de på deres præmisser. Vi er jo vant til, at der foregår ting, som nogen vil sige, ikke er sådan det, de tænker, når de tænker kirke. Men det sker altså, og jeg vil sige heldigvis, i vores folkekirker i vore dage, fordi vi er nødt til at være en del af det samfund, vi lever i. Ellers er der ingen, der vil interessere sig for os. Og vi har jo fortsat vores højmesser og vores fuldstændig, skal vi sige, klassiske gudstjenester, bisættelser og konfirmation. Vi har alle de ting også, men kirken skal bruges. Ja. Det var nemlig også en af de ting, jeg tænkte på. Netop domkirken er jo bred, nu håber jeg, du forstår mig ret, altså har åbnet op for mange nye tiltag. Ja, men det er helt bevidst, at det, da vi blev valgt ind, jeg blev valgt ind, altså det var så godt 4 år siden, vi vil gerne være en del af det omgivende samfund, af byen, af livet, af det liv, som mennesker lever, på en måde, som selvfølgelig kan forenes med at være en kirke. Og derfor kan det godt opleves det sikkert som en række nye tiltag, ja, men vi tager jo stilling fra gang til gang. Og jeg synes, det er værd at bemærke, at i et menighedsråd sidder alle vores 5 præster. Og det vil sige, at de er med til at træffe den slags beslutninger. Så det er jo ikke noget, bare de folkevalgte sidder og beslutter. Det skal man lige huske, ikke? Ja. Der er jo også bespisning deroppe. Ja. Hvordan? Jamen, det foregår i nogle telte udenfor. Det foregår ikke inde i kirken. Nej. Der bliver en pause, fordi den aften bliver der også sendt X-Factor, som jo er et helt andet type program. Og så er der pause, så kommer folk ud i selvfølgelig nogle opvarmede telte. Ja. Men altså, der er jo også, som du faktisk lige har nævnt, der er der jo også nogle af domkirkens, skal vi sige, personale, der er med i selve showet. Ja, det er der. Det er der. Hele vejen igennem på forskellige vis med forskellige roller, men altså som sagt også rent musikalsk, og også en af vores præster medvirker direkte med forskellige introduktion til en salme for eksempel, og i nogle andre sammenhænge. Ikke? Så vi har sådan holdt fast i, at vi er en kirke, og det skal også kunne ses, og vores kor, vores drengekor og vores pigekor medvirker, og det er jo noget af det, folk kender og elsker. Så det bliver jo en blanding af skal vi sige, noget kendt, og sådan noget, der vil være nyt og lidt overraskende og usædvanligt. Det er der ikke tvivl om. Hvad forventer du der af den her aften? Jamen, jeg håber, det bliver en ny måde at præsentere vores kirke på, også for nogle mennesker, som måske ikke er så vant til at komme der, også for tv-seerne, at kirker, hvis man gør det på en ordentlig måde, og en måde, som er forenelig med folkekirkens formål, har mange muligheder, også i år 2013. Vi skal holde fast i, skal vi sige, alle de klassiske opgaver, som kirken har, men vi skal også hele tiden være opmærksom på, at vi er en del af den virkelighed, som eksisterer. Ja, men det er jo et fint formål at have, og jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville komme. Fornøjelse. Susanne Malmstrøm, du er initiativtager til et arrangement i Domkirken, der hedder Roskilde synger for Afrika i forbindelse med Danmarks indsamlingen. Hvem samarbejder du med i forbindelse med det projekt? Jamen, det er faktisk flere, og det er jo primært i det her tilfælde af det ældreorganisationerne i Roskilde, hvor vi har fået et rigtig godt samarbejde, Roskilde synger, sammen med blandt andet Ældre hjælper ældre, og Ældresagen og OK-klubben og Frivilligcenteret nede på Frederiksborgvej. Så det har været helt fantastisk at opleve, hvilken energi og hvor mange skønne mennesker, der gerne vil være med og lave noget sammen med os. Så det har været flot. Ja.
Hvad byder arrangementet så på? Det er jo så her den 3. februar. Hvad går arrangementet ud på? Ja, det vi har tænkt at gøre, eller det vi gør, det er, at vi samler alle Domkirkens kor. Man bliver nemlig glad, når man synger sammen. Og jeg tænkte, at kan vi få alle de her stemmer til at gå op i en højere enhed, og man så giver et beløb for at være med, som går direkte til Danmarks Indsamling, så synes jeg, det kunne være helt fantastisk. Så der kommer omkring 150-170 korsanger, som hjælper os på vej. Så vi skal synge sammen med Domkirkens domkor, og vi skal synge med drengekoret og med pigekoret. Og det er Christian Olsen, vores domorganist, der er, ham der står bag det og dirigerer. Og så er korlederne selvfølgelig også med, det er Finn Evald og det er Christa Hauser. Og så er det Per Vibskov Nielsen, som er en af vores præster, som kommer med og guider os igennem tekster, fortællinger, og hvorfor vi synger, som vi gør, og hvad det er, vi synger. Og det bliver både salmer og sange. Ja. Hvem har lavet programmet? Vi har selvfølgelig kommet med nogle ønsker, og det har vi været en hel gruppe, der har gjort. Og vi har valgt at sige, at det er i kirkeregi, det er til kor, så det er selvfølgelig ikke så meget Kim Larsen og den slags her. Det kan vi forhåbentlig lave sammen en anden gang, måske et andet sted. Men det primære program har faktisk domorganisten og Per Vibskov på baggrund af nogle ønsker, der kom ind. Ja. Så sådan er det. Altså det vil sige, at de forskellige organisationer, som I nu samarbejder omkring det der, de har hver især bidraget med noget? Vi har i hvert fald haft en gruppe, hvor vi har sat os ned og sagt, hvad kunne være interessant at synge, hvad vil være smukt, og hvad vil passe til årstiden, og til det arrangement her nu. Så det har vi været fælles om. Ja. Hvordan er den idé opstået, at jeg får lyst til det? Ja, det kom egentlig en aften, hvor jeg sådan tænkte på, hvad kan vi gøre her? Vi har haft bestyrelsesmøde i Roskilde Synger, og en af bestyrelsesmedlemmerne sagde lige inden vi skulle til at gå ud af lokalet, hvad med Danmarks Indsamling? Og vi kunne ikke nå mere den dag. Da jeg kom hjem om aftenen, tænkte jeg på, jamen vi må kunne gøre et eller andet. Og så havde jeg fået en henvendelse fra Ole Rasmussen fra Roskilde Ældremotion, som på et tidspunkt havde sagt, kan vi ikke lave noget sammen med Roskilde Synger, hvor vi er en hel masse, der synger sammen. Ja. Og den havde jeg liggende på mit skrivebord, så jeg tænkte, at det kunne være, at vi kunne prøve at lave sådan en win-win-win situation. For det første, så er vi rigtig mange, der får en god oplevelse sammen på den måde. Vi får styrket samarbejdet med ældreorganisationerne. Vi får en masse penge, forhåbentlig, samlet sammen til et godt formål. Og så får vi sagt, Roskilde Synger nogle gange, og får gjort lidt opmærksom på, hvad er det her nu for noget med det her sanghalløj. Hvordan vil I så aflevere jeres bidrag? Det er noget af det, jeg lige skal have kigget på den næste uges tid. Jeg har været inde på deres internet og kigge. Jeg vil jo gerne have, at vi på åben skærm, når det sendes den rigtige aften fra Roskilde Domkirke den 8. februar, kunne få lov at overrække dem der med et meget stramt program, de kører. Så det er som at vinde lidt i lotteriet og få lov at komme på åben skærm og aflevere dem der. Det er der mange, der gerne vil. Hvis du lige til sidst skal give en opfordring til folk til at komme, hvad vil du så sige? Jamen, jeg vil synes, de skulle komme den 3. i anden. Det er en søndag eftermiddag. Vi åbner kirken kl. 14.30. Man kan købe billetter deroppe. De koster 100 kroner per styk, og man skal ligesom tænke, at det går til et godt formål. Jeg synes jo, det er sjovere at være sammen, end at sende en sms. Det er der heller ikke noget galt i, men det er lidt sjovt, at man får lidt for pengene også. Ja. Så jeg håber, der kommer mange. Ja. Så det er bare med at komme ud af døren og ned og støtte et godt formål og få en oplevelse. Ja. Ja, men jeg vil ønske dig held og lykke med det, og tak fordi du ville komme. Tak for det. Tak fordi I måtte komme.